velkommen til den her video. Så i dag, der skal vi lave 3 challenge på det her airboard. Så den første challenge er, at jeg skal sidde nu på airboardet, og så dreje rundt og køre lidt frem og tilbage. Hej. Så nu sidder vi her på airboardet og er klar til at dreje rundt. Okay. Nej, nu kan den ikke stoppe. Okay, og så er den anden vej. Det er jeg klar til. Ja. Og så den anden vej. Er I klar? Er I klar? Er I klar? Jeg kan godt lide at køre til den her. Okay. Okay, så nu er vi kommet til den sidste challenge, hvor det er, jeg skal have fat i mine fødder på én knæ. Godt, nu gør vi det. Er I klar? Okay, godt, drenge. Og tak fordi I gad så med til den her video. Håber I vil smide like. Måske 2. Selvom I ikke kan, men ja. Og nu vil I lige få lov til at se Lukas. Ham som